YouTube. I dag vil jeg lige lave den her lille video med Battlefield 3. Som I nok så i den tidligere video, så er jeg ikke så god til skydespil, men Battlefield 3, så det selv går godt. Og hvis jeg bliver klikket fra serveren, så grunden det at jeg bruger den her M416, hedder den vel, som man ikke må bruge i nogen server. Og det kan jeg ikke så godt lide, fordi at det er det eneste gode våben jeg har. Så ja, hvis jeg bliver kigget, så ved I hvorfor. Det er meget undskyld, hvis jeg gør det, men sådan er det nogle gange. Og ja, som jeg sagde, jeg bruger M416 våbnet, som I kan se her. Og mine attachments på den er, som I kan se, reflex, foregrip og suppressor. Dem kan jeg godt lide, fordi at suppressor, den gør så man ikke kan falde med noget lort. Men den gør så de der røde firkanter, som nogle gange kommer over en, som I kan se herude på kortet. Det er vist fordi at man kan høre skud. Man kan se herover er der nok lidt skudduel og sådan noget. Men jeg vil lige gang igen. Men ja, sådan er det jo. Hold kæft, det går bare elendigt. Okay, så tager jeg mig lige lidt sammen, fordi at det ikke er så godt det her. Men ja, det BF3 har jeg haft et stykke tid nu til PlayStation, men det er ikke fordi jeg har spillet det særlig meget. Jeg tror jeg kom til level 6 på PlayStation, og ja, de her level 5, som I kan se nu her på computer. Og grunden til at jeg er premium, det er ikke fordi at jeg investeret i noget premium på noget, men ja, fordi jeg tænkte alle de DLC's der er i alle de DLC's der er i, at dem kunne jeg lige så godt bruge, fordi jeg elsker DLC-pakker. Jeg køber dem nogle gange selv. Og ja, så jeg tænkte, at Premium Edition ville være en god idé. Den er jo kun 250 kroner dyre. Og det jeg altså ikke vidste, det var, at man fik Premium. Havde jeg vidst det fra starten, så havde jeg været der på køre over den. Så ja. Men grunden til at købe Premium Edition, det var fordi at de 500 kroner jeg så de brugte på dem, det var så lige det der var tilbage fra min konfirmation. Og jeg så købte den her nye computer, som trækker BF3 på ultra uden lag, som I nok kan se. Men ja, uden lag på ultra settings. Det er en Shark Brutality fra Shark Gaming. Jeg skal nok lige prøve at se, hvis jeg kan huske det, at jeg smider et link i description. Men ja, og så ja, den nye intro jeg har fået lavet, det er en af mine venner. Pro Danish Gamer hedder han. Han må meget gerne subscribe på, fordi han har brug for det. Han laver, jeg mener nok i generelt, det han laver, det var Minecraft videoer. Han laver en let's play, og også han laver lidt LOL, hvis nogen er interesseret i det. Men ja, subscribe lige på ham. Så ja, men I kan se ikke specielt godt der. En lille 5-5 score, som jo er langt under det standarde. Øj, det var en fjende der hoppede ud foran mig der.
Men ja. Jeg prøver selvfølgelig mest muligt at holde min commentatory op, men ja. Men lige nu PT, kommer den til at være lidt på dans. I at det der med engelsk. Fordi mit engelsk er særlig godt. Men jeg laver selvfølgelig også nogle commentaries på engelsk. Fordi at det får de andre til at forstå, hvad jeg siger. Jeg tænker også sikkert bare, hvad fanden er det der, han snakker om, men sgu da ikke engelsk og sådan noget, men så ja, det kommer nok til at være sådan noget lidt dårligt spasse engelsk, jeg kommer til at lave i mine videoer. Men ja, det er fordi min... Hvad fanden laver han? Ja, men det er jo ikke fordi, at min... At min engelsk... Jeg kan finde ud af engelsk, men bare lidt der med min accent. Okay. Jeg har lidt svært ved at udtale ordene ordentligt på engelsk. Og ja, hvis nogen spørger, hvorfor jeg nogle gange hopper uden grund, så vil jeg sige, det er fordi, at jeg ikke har fået mit nye tastatur endnu. Fordi Shark Gaming Tempel, han har glemt at sende mig det. Så de har faktisk sendt det nu her i dag til mig, men lige nu så bruger jeg sådan et gammelt tastatur, jeg bare har haft liggende, fordi jeg gerne vil lige komme i gang med at spille lidt på min nye computer selvfølgelig. Og der var der en, der tog der. Men så jeg vil sige, at jeg vil bare vel i gang, så jeg har sådan en lille lortetastatur, så bare jeg snitter space-knappen, så hopper den. For den er de stykker, så den er presset næsten helt ned på bunden. Og ja, hvad fanden kan være, jeg alligevel tager armor på i stedet for. Det var en lidt dårlig nat, den stod over huset. Nej, det var inde i vores. Der havnede noget i vandet der. Og ham der, han havde ikke så god accuracy. Det er ikke fordi, at de er ligefrem har den bedste accuracy, men ja. Det skal nok ikke. Man ser bare en spil, når jeg selv stinker. Men ja. Øj, for satan. Hvor mange tror jeg det er? 3 eller sådan noget. Jeg burde bare skudt mig der, hvor jeg stod og skød på ham med pistol gennem vinduet. Men selvfølgelig, nogle er jo lidt mere uheldige end andre. Au, og så bagfra. Her kan jeg ikke lige følge med, hvor skuddene kommer fra lige nu. Så ja. Men kæft. Hvor er det irriterende det der. Nej, det skal ikke spawn der, det skal ikke spawn der. Ej, det der, det var bare verdens dårligste spawnsted. Midt i hele kampen. Nå, det her, det var lidt bedre. Ja, det måske alligevel ikke. Vent. Og ja, men hvis I kommer til at se et lille klip i det hele, så er det fordi, at Bandicam, det er for de stoppede med at filme. Så ja, det være,
der var det sådan, hvor det lige pludselig bare bliver klippet ud med det hele. Men det er ikke så meget. Meget var det 2 sekunder. Han er sniper. Nå. 300. Vi vandt. Tak for at I så med YouTube. Pas godt på herude. Like og subscribe videoen, hvis I kunne lide den. Og husk subscribe Pro Danish Gamers. Jeg skal nok sende et link til en channel nede i description. Tak for i dag, og vi ses.